Ja, goddag. Nå, jeg vil lave en lille video og tale lidt om. Det bliver bare en lille kort en. Så lad os lige starte med at se, hvordan mine miner de klarer sig. Og som man kan se, så er jeg blevet lidt modig. Jeg er rent faktisk begyndt at prøve at mine Meowcoin. Miau. Og igen, jeg har ingen anelse om det bliver noget skidt også. Men som jeg talte om i min sidste video, så er det rent faktisk med til at varme min stue op, hvor jeg sidder og optager lidt her. Men jeg er da selvfølgelig lidt spændt på at se, hvad den kan generere. Nu har jeg jo kørt et stykke tid her, og vi kan se, at jeg er snart oppe på 250 Meowcoin. Og så må vi jo se, om det bliver noget. Det ved vi ikke endnu. Det må vi finde ud af. Men det kunne jo være dejligt, hvis det kunne stige lidt. Og så har jeg jo så hernede, skal jeg lige rette øjnene ind her. Ja, der var min radiant. Og den står så på min datters værelse. Og der har jeg også fået minet lidt. Og der kan jeg jo igen håbe på, at den gider at stige lidt på et tidspunkt. Nu når de der forskellige tyre kommer ud af boksene igen. Og de der såkaldte bjørne, de pisser af langt væk. Præcis. Men og så vil jeg faktisk tale lidt om, ja, vi kan jo lige sige, hvorfor at min flyver derude med Flux og Ergo, den ikke kører. Det kan man se her. Så den får lov at være slukket lidt endnu med de elpriser. Og så skal jeg ikke kunne sige, om jeg fik gjort det tydeligt i min sidste video, så jeg siger det igen. De her priser er med moms og absolut ikke andet. Så alt hvad der hedder eltariffer, ja, og alt det andet I gerne vil have, det må man selv gå ind på sin eludbyder og kigge på, så man får den helt nøjagtige pris. Så derfor væk, nu gider jeg ikke at kigge mere på dem. Så bliver jeg tit spurgt om, hvad jeg gør, og hvad man kan gøre, og hvordan det virker med det, jeg miner. Og der har jeg jo for et stykke tid siden været inde på Binance, og jeg kender ikke Binance frem for Coinbase og eToro og de andre. Jeg har valgt den her, og jeg registrerer mig og samler alt min krypto der, jeg miner. Og så fik jeg sådan et kort hjem, og så tænkte jeg, det tror jeg ikke en skid på. Så jeg prøvede at bestille sådan et Binance-kart hjem. Og sørme så, 3 uger senere, så lå det i postkassen. Nå, hvad skal jeg så? Og så gik jeg ind. Jeg loggede selvfølgelig ind, men det pørs jeg ikke her. Så gik jeg ind på min Binance, og der kan jeg simpelthen sidde og konvertere den krypto, jeg nu engang har, hvis jeg ønskede det, hvilket jeg ikke gør nu, med de priser, der er. Men der havde jeg var jo nødt til at lave forsøg, forstå mig ret. Så jeg overførte lidt, og så kunne jeg efterfølgende komme hjem til min kone og sige, nu har jeg været i en dagligvarebutik og handlet kryptomad. Så vi fik aftensmad betalt af krypto. Og det var simpelthen pivenkelt at sidde og overføre over til et kort. Og jeg har prøvet i flere dagligvarebutikker, og det virkede alle steder. Og så er der selvfølgelig en masse med skatteregler og noget. Det må I selv rode med. Eller man kan jo eventuelt gå ind på Dansk Kryptonyt med Jesper. Jeg er helt sikker på, at han har talt lidt om skatteregler. Og hvis jeg husker forkert, så undskyld. Men summa summarum, det er op til egen læring og lære om skat. Men summa summarum, det virkede. Jeg kunne gå ned med kortet og handle mad. Det synes jeg var fantastisk. Ikke som før i tiden, hvor det var fuldstændig umuligt, og man anede intet, hvad man havde med at gøre. Ja, så det var umiddelbart en måde at få omdannet sin krypto til
fiat, som det hedder så pænt. Penge på dansk. Yes. Det kan man få dernede. Og så har jeg lige en hurtig en her. Den har ikke så meget at sige nu. Fordi det, som man kan se, er det ikke været fordi jeg brugt miningen til at varme mit hus op. Så havde de kørt maks 3-4 timer om dagen for at få lidt. Og så ville jeg have slukket for dem igen. Men det er stadig billigere end gas. Så derfor kører de 3 computer. Så den er der heller ingen grund til at kigge på mere. Så for dem, som vidste, der er nogen, der skulle blive interesseret og kigge andre steder end i YouTube, så har jeg så er der denne her side, som faktisk er yderst fortrinlig at sidde og kigge på med udstyr og ja. Og jeg er simpelthen nødt til lige at sige, første gang jeg gjorde det her, hvor jeg ikke havde prøvet at få udbetalt noget før, af nogen art kun havde minet. Altså jeg må sige, den følelse at komme hjem og se, at det man rent faktisk havde investeret i, det virkede sørme. Jeg må ikke bande. Det virkede. Hvilket selvfølgelig gjorde, at jeg så gik ud og købte flere grafikkort. Og det gjorde mig opstemt, eller det lød måske lidt forkert. Det gjorde mig nysgerrig for at anskaffe mere grej til at mine. Hvor jeg så var inde og kigge på den her. Og min lille flyvemaskine, den er faktisk lige der. Det er min lille flyvemaskine. Og flyvemaskine, det hedder den, fordi det larmer. Så det er ikke en, man har stående i et etværelseslejlighed. Det må jeg erkende. Det er det ikke. Så den er jeg rigtig glad for. Men det er en rigtig fed side. Der er også grafikkort herinde. Men det var så ikke grafikkort. Det var rigtig flot det der. Nu skal jeg jo så lige tænke mig lidt om her, inden det går helt galt. Det skulle være, der var noget. Men jeg må så også sige, at selvom jeg veksler om til danske, så er det stort set fuldstændig ligegyldigt. Man kan lige så godt gå i MVision, eller Phoenix, eller nogle af de andre steder, fordi i samme øjeblik, der blev lagt moms og afgifter på det her, ja, så har man stort set samme pris, hvad jeg har kunne regne ud. Men der er folk, der måske kan noget andet. Så men igen, Mindshop, fed butik, eller hjemmeside. Og så kan man så se herover, der har jeg mit Flux. Ja, som jeg sagde før. Strømmen, den er helt åndssvag. Så den er simpelthen lukket ned i øjeblikket. Og det samme med min Ergo. Jeg ved sgu ikke, hvad det hedder. Det står der. Og det er jo så de 2, jeg miner til min Cellcore Wallet. For sådan en skal man bruge, når man miner. I hvert fald til de 2 coins her. Det er lidt noget andet med min meme coin, eller Meow coin. Og så min Radiant. De har hver deres egen wallet, man skal downloade ned til. Det er lidt specielt, men jeg prøver at se, om jeg kan nå at komme igennem. Jeg har allerede taget for lang tid. Nå, men Cellcore, det er til, man miner Flux og Ergo ned, og andre coins også. Men nu er vi nået til sådan, tænker jeg, det lidt mere nysgerrig i det. Og det er jo den her fætter med Meowcoin. Og det er en decideret katteside. Det må man sige. Og der starter man sin mining ved at gå ind her. Men nu er der altså rigtig mange sider efterhånden, hvor man kan gå ind og se, hvordan man, altså, meget enkelt. Jeg skal nok prøve en dag og se, om jeg også skal gøre det på dansk. Men der går man ind og miner og sætter sin wallets op. Den får man her. Der går man selv ind, og så trykker man her. Nu gør det så alligevel. Så downloader man her, og der skal man selvfølgelig huske, det er en Windows, jeg har her. Der tager man den ned her. Det har jeg jo så gjort. Og så skal vi se, skal vi lige se. Den har jeg her, min Meowcoin. Nu vil jeg så ikke åbne den, fordi der står, hvad jeg har. Så det. Og så
Radiant Wallet, hvor det også står, hvad jeg miner ned. Så det er sådan set det. Ja, nu skal vi lige op igen her. Så den kan vi jo godt lukke ned. Men det var... Ja, vi går lige... Hvor er den henne? Det var den. Og det var sikkert den forkerte, men det går jo meget godt. Men det er Meowcoin. Og det er sådan en, der gør det rigtig godt for katte over hele verden. Og jeg ved ikke, men der er andre miner, som er både større og bedre end jeg, som også er begyndt at mine den her. Men det ikke er fordi, vi er mange til det. Så vi kan jo lige for eksempel... Radiant. Nej, det var ikke den, vi sad og talte om. Vi talte om Meow. Skal jeg lige... Nu prøver vi at gå ind og kigge på Meow. Taget betragtning af alle de miner, der findes i verden, så er der pt. 1113, der miner den coin. Det er ikke mange. Taget betragtning af, hvor mange tusinder er der tusinder, der minede Ethereum, da den var virkelig op at ringe. Og det samme gælder så faktisk gældende for Radiant. Der er ikke mange flere der. Men til gengæld får vi minet en masse coins. Så ja. Men igen, Meowcoin, det er en kattecoin. Og så må vi se, om det bliver noget i længden. Ja, men hvad har jeg ellers, jeg lige sådan kan tale om? Igen med Radiant. Der synes, den var lidt tricky. Man går ind og kigger på Rapid Mining, eller Mindsum 10. De har lavet nogle fede videoer. Det har de. Nu lukker vi lige den, så jeg selv kan følge med, hvor jeg lukket. Jamen, den havde jeg faktisk også talt om. Den er lukket ned lige i PC. Det er Fluxen også, eller Flux. Og så kan vi jo lige prøve at se, hvordan det står til på det der kryptomarked. Det ser rimelig rødt ud. Og det gør det. Og så kan man jo tænke, at krypto ved at dø? Det skal jeg ikke kunne sige. Men i det forum, jeg bevæger mig rundt i, så er svaret selvfølgelig nej. For man kan jo bare på Bitcoin gå ind og kigge. Hvordan har Bitcoin det haft sådan historisk? Ja, der kan du faktisk gå hele vejen ned. Ja, det gider jeg sådan set ikke. Det kan man selv kigge. Bund og grund, det var ikke skid værd, da det startede. Må jeg lige se, om der sker noget her. Det gør der ikke. Ja, vi kan jo lige prøve at se alle her. Der kan man se fra dengang. Det var det, hvor vi havde den flamboyant. Jeg ved ikke engang, hvordan man siger. Ja, flamboyante, dejlige mand. Danske mandfølge, som startede hele lortet op. I hvert fald i mine øjne, hvad jeg begyndte at kigge på også. Og han har jo klaret sig fint. Og så kan man se gennem siderne. Og nu er vi jo så nede i det der såkaldte bærmarked. Ja, det lyder åndssvagt det der med pyt med det. Så vi kan jo håbe på, at det bliver bullmarked igen på et tidspunkt. Hvor det selvfølgelig så kommer op på de der lige knap 69.000 for en bitcoin. Frem for de der 18 et eller andet nu. Så hvem ved? Det er selvfølgelig et sats, men jeg spiller ikke lotto. Jeg synes, det er sjovere at sidde og hygge mig med grafikkort. Jeg tænker, at næste video, jeg laver, der vil jeg prøve at komme lidt mere ind på minimum af hardware, så det ikke behøves at koste en bondegård. For igen, med det der bliver minet lige nu, selvom man har måske et 1660, et ganske fint gamingkort, så får man ikke minet 780. Det kan være, du miner 100. Jeg ved det ikke. Det kan man forsøge. Men det er jo i og for sig fuldstændig ligegyldigt, hvis den her om et år, 2-3 år, er steget til $10. Du er helt ude på periferien. Det er slet ikke sikkert, at den eksisterer om 2 uger. Det skal man huske. Men igen, der er varme i huset. Og det er lige pt. Det, der tæller.
Så, men ellers så tror jeg faktisk ikke, jeg har så meget mere at sige udover. Nej, det er der ikke. Der er rigtig mange dejlige projekter, og man kan jo bruge tiden på at sidde og bruge masser af tid på YouTube, eller bare sidde og kigge om Bitcoin. Så, men det var en lille gennemgang. Håber, I har fået lidt ud af det. Så, Dirkslayer out.